Som så mange andre unge teenagere blev Maria opmærksom på sit udseende og på sin kost. Men hvad der startede som en søgen efter anerkendelse, blev langsomt til en besættelse af vægt og mad. Pludselig handlede det ikke længere om udseende, men om at nære et umætteligt kontrolbehov. Det blev Marias helt egen livstruende hemmelighed. I skal nu høre Marias historie, om at have været dødssyg med anoreksi, og om hendes lange, seje kamp tilbage til livet. Velkommen til Hudløse Portrætter. Hej med dig, Maria. Hej Troels. Tusind tak, fordi du gad at være med i dag. Jamen selvfølgelig. Jeg har glædet mig. Ja, jeg har også glædet mig rigtig meget. Og du har jo sagt ja, fordi at du i en årrække har lidt af den spiseforstyrrelse, der hedder anoreksi. Jeps. Og jeg tror, de fleste de er klar over, at anoreksi det er en spiseforstyrrelse, og at det handler noget om ikke at spise, og det handler om mad generelt. Men jeg tror sådan, det er de færreste, der selvfølgelig ved, hvordan det er at leve med det. Så det er også derfor, jeg er super glad for, at du gad at være med. Selvfølgelig. Men kan du huske, hvornår du første gang sådan begyndte at mærke, at der var et eller andet symptomer på, eller hvad du ved nu er symptomer på sygdommen? Ja, jeg tror tilbage, da jeg var omkring 13 år, lige efter man blev konfirmeret, så gik vi sommeren i møde, og jeg havde der var sådan generelt større fokus på, hvordan vi så ud, og vi ville lige blive konfirmeret, og det var sådan en tid, hvor man havde de her spejlerflekskameraer alle sammen, og der blev taget mange billeder. Så jeg tror ligesom, at jeg blev gjort opmærksom på, at kroppen var noget, man sådan kunne modellere med. Og så tror jeg, at mit første sådan bekendtskab med noget, der havde med mad at gøre i den forbindelse, var, at jeg fandt ud af, at det var noget, man også kunne eksperimentere lidt med. Stoppede med at spise sukker, bare sådan for en uge. Og fandt ud efter den uge, men det gik egentlig okay. Jeg har altid kommet fra et hjem, hvor man ikke sådan, vi må spise slik og kage og sådan, når vi havde lyst, så det har aldrig været sådan restriktivt omkring det. Så derfor har det altid været meget naturligt for mig, at sukker har været en del i mit liv, men jeg tænkte, det var i hvert fald et sted, man kunne starte. Men hvad gav det dig? Jamen det gav mig en følelse af, at jeg kunne vinde den her konkurrence på en eller anden måde. Og hvem konkurrerede du imod? Jamen det var jo en følelse af, at det i starten kunne lade sig gøre, at jeg kunne holde mig væk fra sukker. Så tror jeg egentlig først, at det var efter måske en 14 dages tid, hvor jeg tænkte, okay, men så kan det også være, at man kan begynde at dyrke lidt mere sport. Jeg gik nogle lange ture og begyndte måske også bare at interessere mig lidt mere for mad og for den følelse af ejerskab, det gav mig. At jeg kunne styre, hvad jeg kom i min krop, og jeg kunne styre den effekt, det jo i virkeligheden faktisk havde. Så det var en sommer, der gjorde, jeg selvfølgelig tabte mig. Jeg fik noget respons. Var et sted, hvor jeg havde rigtig sådan mange gode bekendtskaber, var meget vellidt i min sådan vennekreds, og de lå selvfølgelig også mærke til, at jeg tabte mig, men der var ikke noget alarmerende på det tidspunkt. Hvad kunne de give respons på? Jamen, at jeg så godt ud, at jeg virkede glad, at de kunne se, at jeg havde tabt mig. Og jeg tror på det tidspunkt, var det ikke et faresignal. Jeg tænkte, jamen, så er der jo et eller andet, der virker her. Og det fastholdt mig jo i virkeligheden nok også i, at så fortsatte jeg på den her sukkertrend, som vi kan kalde det, fortsat med min gåture. Og jeg tror, det blev mere og mere en følelse af, at jeg bare ligesom havde valgt et spor, som jeg ville gå ned af, som bare blev afløst af mere og mere træning, mindre og mindre mad, mere og mere restriktiv omkring det at undgå sukker, opsøgt, hvad er der sukker i, godt, det skal vi også ud af min kostplan, eller det skal jeg heller ikke spise længere. Så jeg tror efter, jeg kan huske i slutningen af den sommer,
så kunne jeg godt fornemme, at jeg var nået til et punkt, hvor at jeg begyndte at være meget opmærksom på, hvor meget jeg fik at spise i løbet af en dag. Og efter at jeg jo havde fået succes med at komme ned i vægt, så fik jeg sådan en følelse af, at det var enormt angstprovokerende, hvis jeg skulle tage på igen. Begyndte at veje mig, og på den måde sådan holdt kontrol med min vægt. Og fordi frygten for at tage på var så stor, så føltes det forkert at spise mere. Så i stedet for bare at holde den mad, jeg indtog, så spiste jeg mindre og mindre. Selvom jeg egentlig godt vidste, at hvis du skal holde vægten, mit sådan rationelle jeg, hvis du skal holde vægten, jamen, så skal du spise tilsvarende, for så at kunne vedligeholde. Men jeg spiste jo simpelthen bare mindre og mindre. Og der tror jeg i virkeligheden, at det var der sygdommen satte ind. Så efter sommeren, den ligesom var overstået? Ja, så det var jo et meget, meget hurtigt, spor, jeg kom på. Og jeg følte også bare, at sådan, det kørte bare den sommer, og jeg havde det egentlig rigtig godt i den periode. Lige indtil, at det jo så ikke længere var for sjov. Og at der ikke længere var et sundt mønster i den måde, jeg tolererede min mad på. Og jeg tror i virkeligheden, at det her med frygten for at miste kontrollen, da den greb ind, der vil jeg nok den dag i dag betragte mig selv som syg. Hvordan så du så dig selv i spejlet? På det tidspunkt, der så jeg en sund og rask pige, som var bange for at tage på, men som havde det godt der, hvor jeg var. Jeg kan huske, at jeg fortalte mig selv, at jeg ville gerne blive her. Det var vigtigt for mig, at den her vægt, jeg havde på det tidspunkt, det var den, jeg skulle have. Men jo mere syg jeg blev, des mere fokuseret blev jeg jo også på, jamen, hvis jeg så havde spist noget, så kunne jeg jo godt mærke, at når jeg så mig i spejlet, jamen, så kunne jeg ligesom se de der forandringer, som jeg den dag i dag jo godt ved, de måske ikke var til stede, men det var noget, jeg bildte mig selv ind, at jeg så. Så da sommeren var over, havde jeg det godt med mig selv. Da vi rammer hen mod efteråret, kan jeg huske, at det var meget naturligt for mig at tage store trøjer på. Jeg havde sådan meget tynde, sådan helt stramme bukser på, men gemte mig altid i sådan nogle store trøjer. Og der var der jo nok noget i mig, der godt vidste, at jeg skulle beskytte min krop, for at andre skulle kigge på den. Jeg havde ikke længere brug for den opmærksomhed, der var på min krop. Jeg havde ikke brug for at få den anerkendelse om, at jeg havde tabt mig. For på det tidspunkt var jeg godt klar over, at nu var det ikke længere pænt. Men jeg var så besat af det, at det skulle jeg have lov at holde for mig selv. Så det var det her kontrolbehov, som ligesom begyndte at overskygge frem for det her med anerkendelse? Lige præcis. Så det handlede slet ikke om at udseende på den måde? Nej. Jeg tror, der var det mere en følelse af, at det her, det var noget, jeg skulle have med mig selv. Jeg skulle have lov at holde mig selv fast i det her, uden at der var nogen, der skulle opdage det. Så var det nemmere at gemme sig lidt. Så du delte slet ikke de her følelser, du havde med nogen som helst? Nej. Og jeg tror heller ikke, at jeg ville erkende, at der var noget. Jeg havde det fint. Jeg havde styr på mit liv. Og det er jo også det, der nok i virkeligheden er et kæmpe faresignal, at man ikke selv kan se, at der er noget galt. Der er ligesom om, at din krop og sjæl lidt bliver sådan besat af noget andet, som for alt i verden ikke må gå galt. At det er ligesom om, at det er det er et mål for sygdommen, som bare skal nås, koste hvad det vil. Hvordan holder man det skjult? For mit vedkommende, som jeg også startede med at sige, så havde jeg et stort sådan, bekendtskab, jeg havde mange venner og veninder omkring mig, så det var meget naturligt for mig, at jeg brugte meget tid med mine veninder, tog hjem til dem, så at jeg spiste aftensmad hjemme hos dem, sov hjemme hos dem,
var der måske ikke altid, men fortalte mine forældre, at jeg tog hjem til den og den og den efter skole, og jeg kom ikke hjem til aftensmad, og tog tidligt afsted igen om morgenen, fordi vi skulle mødes inden skole, hvad jeg nu kunne finde på at sige. Så på den måde kunne jeg skjule alle mine måltider for mine forældre og for min familie. Og tit når jeg så kom hjem til mine veninder, så kunne jeg jo sige, at jeg havde spist inden. Så på den måde kunne jeg fint skjule den del af det. Og i forhold til med min krop, jamen, det blev jo bare en del af min tøjstil, at jeg havde de her store trøjer på, og kunne jo godt få det til at se nogenlunde ud, uden at det virkede forkert eller anderledes end de andre. Ja. Så dine forældre, de kunne heller ikke rigtig se det på dig sådan fysisk, at du havde tabt dig mega meget til at starte med, fordi du gik i stort tøj, eller hvordan? Jeg tror sagtens, at mine forældre kunne spotte, at der var noget galt. Men de måtte jo også kende, at de var i en tid, hvor at vi lige pludselig alle sammen havde enormt meget fokus på, hvordan vi så ud. Mine veninder og venner havde jo det fokus, og de vidste også godt, at det var jo selvfølgelig også en del af det at blive teenager. At det var en proces, jeg skulle igennem. Og så tror jeg også inderst inde, at deres bekymring nok også, de var nok også bange for, men hvis de greb for meget ind, er der så en risiko for, at jeg trækker mig endnu mere. Så jeg tror også, der gik noget tid, før de gik op for dem, hvor det egentlig var, jeg var på vej hen. Og også måske havde et håb om, at det kan være, det vender. Og hvor lang tid går der så for, at det er så slemt, at din familie opdager det? Jeg kan huske, at jeg kommer hjem en dag det må have været slutningen af september. Altså samme år? Samme år, ja. Hvor jeg kan huske, at jeg havde sagt, at jeg skulle til en fest op på skolen, hvor min far havde sagt, at det skal jeg ikke, fordi vi skal lige snakke sammen. Og derfor er jeg at vide af mine forældre, at de har booket en tid til lægen. Og jeg kan huske, at jeg er meget, jeg forstår ikke, hvad jeg skal lave der. Og det går også op for mig. Der er en stemme inde i mit hoved, der siger, at den her plan ikke er lykkes, at jeg er blevet opdaget. Jeg bliver enormt ked af det. Jeg bliver virkelig, virkelig bange. Fordi at jeg føler, at jeg har gjort noget forkert. Mig, sådan, som Maria, føler, at jeg har gjort noget forkert. Samtidig med, at jeg føler en enorm skyldfølelse over, at jeg ikke har formået at skjule det bedre. Så der starter min sådan indre kamp, at okay, nu kan jeg ikke længere selv bestemme den her vej. Jeg er ligesom blevet stoppet op. Men hvor den her skyldfølelse, altså hvem er den rettet imod? Mod min familie og mod mine forældre. Skyldfølelse over, sådan skamfuldt over, at jeg har gjort dem bekymret. Det bliver jeg bange og ked af det over. Og skyldfølelsen af, at jeg ikke har formået at leve op til den opgave, som sygdommen har ment, at jeg skulle kunne. Så der kommer jeg til læge, og vælger jo så, og føler jo i hvert fald ikke, at jeg har noget valg over for mine forældre. Jeg er et menneske, der generelt ikke er glad for at gøre nogen fortræd, og var det heller ikke på det tidspunkt, så det føles også meget naturligt for mig, at jeg valgte at sige ja til at skulle komme med til læge. Jeg vidste også godt, at jeg var trods alt også kun på det her tidspunkt 14 år gammel, så jeg havde i bund og grund måske heller ikke selv noget medbestemmelse over at tage med. Men lægerne konstaterer ret hurtigt, at der er noget galt. De stiller mig nogle spørgsmål, som jeg godt ved, at jeg nok ikke kan komme udenom at svare ærligt på. Også fordi det er gået op for mig på det tidspunkt, at jeg kan ikke skjule det her. Så må jeg finde en måde at være i det på. Og bliver faktisk tilbudt, har jeg fået at vide af mine forældre efterfølgende, men bliver tilbudt en plads i psykiatrien i februar, hvor mine forældre gør alt, hvad de overhovedet kan, for at få mig indlagt før. Og de kontakter så mine forældre 14 dage efter og siger, at der er kommet et afbud, så jeg bliver indlagt i november. Hvordan har du det med det?
Jeg følte mig absolut ikke klar. Jeg var meget frustreret over, hvordan de kunne gøre det mod mig. Hvorfor vi ikke bare kunne prøve selv. Og det er jo også måske et udtryk for, at sådan, jeg vidste, at det var nemmere for mig at skjule det over for mine forældre, end det ville være, hvis jeg skulle skjule det over for nogle mere faglige fagpersoner. Så jeg bliver frustreret og møder for første gang en vrede i min krop, som jeg ikke har set før. Så jeg konflikter enormt meget med mig selv. Jeg ved godt, Maria ved godt, at det her det er den rigtige vej at gå. Jeg kan godt regne ud på det tidspunkt, at der er et eller andet galt. Men der er også rigtig, rigtig meget mig, der allerede er så ramt af frygten for at miste den kontrol, jeg har etableret og vundet. At jeg er ekstremt bange for, hvad der kommer til at ske, når jeg bliver indlagt, for jeg ved ikke, hvad det indebærer. Men det er jo lidt sådan, så for mig der lyder det lidt sådan paradoksalt, fordi på den ene side, så er det jo sådan en kontrolbehov, men et eller andet sted, så er det jo sygdom, der har ekstremt meget kontrol over dig. Ja, og det er jo det, dens mål i virkeligheden er. Det er jo, at den skal skubbe det menneske, den sjæl, der bor inde i dig, væk. Og hvis jo mere syg man bliver, jamen, jo mindre Maria vil der i det her tilfælde også være. Så det er jo en kamp om at vinde tilbage, som man jo går ind i, når man takker ja til et tilbud i psykiatrien. Hvor bliver du sendt hen? Jeg bliver sendt ud på Skyby, dengang det lå ude i Risskov, psykiatrien. Så de der røde murstensbygninger? Ja, og derude i, altså med smuk natur, og der er også både et tilbud om at gå i det, der hedder ambulant behandling, hvor man er der nogle gange om ugen, og så kan man jo så blive indlagt og bo ude på Skyby. Hvordan blev det for dig? Jeg blev tilbudt ambulant behandling, hvor jeg jo så fik lov at være hjemme. Så jeg havde 3 dage i ugen til at starte med, hvor jeg var ved psykologen og fik mig en diætist, som jeg havde 2 gange om ugen, og blev vejet 2 gange om ugen. Så der var rigtig mange ture i bil frem og tilbage ud til psykiatrien, og fik faktisk lov at have hele mit forløb i ambulant behandling. Så det var med en masse samtaler, men hvor alt ligesom foregik hjemme, så jeg havde min dagligdag hjemme ved mine forældre, og havde så flere ture ud i psykiatrien, og nogle gange har det måske været 4 timer om dagen, nogle gange har det været en enkelt time om dagen, og sådan kørte det i de 2 år, jeg var indlagt. Ja, Men fra november. Kommer du nogensinde i kontakt med, eller bliver du sat sammen med nogen, der på din alder måske også og lider af diagnosen? Ja, jeg starter med at have den første måned bare med en psykolog. Jeg tror, det er også ligesom for at skabe et bånd og en relation, fordi man kan sige, at på det tidspunkt er man jo et menneske, der måske er meget rigid, der ikke har lyst til at dele noget ud, har lyst til at snakke med nogen, fordi man i forvejen er så meget i konflikt med overhovedet at være der. Så det var vigtigt for dem at skabe et bånd til mig, til min psykolog og jeg, og at hun ligesom også fik en fornemmelse af, hvad er det for en familie, vi er med at gøre, hvad er det for en konstellation, hun kommer fra, og ligesom danser sådan en sådan grundidé om, hvad er det for en behandling, hun i virkeligheden skal have. Men efter godt en måned, så kommer jeg i en mestringsgruppe, som de kalder det, hvor vi var 15 andre, hvor man havde sine forældre med, og sad og delte ud af sine oplevelser, og så havde man så ligesom nogle mål, individuelle mål, man skulle nå, forsøge at opnå i løbet af en uge, indtil vi så mødtes igen. Og jeg kan huske, at jeg overhovedet ikke havde lyst til at mødes med andre. Det var for det første en følelse af, at jeg kunne slet ikke se, hvorfor at jeg skulle sidde og have muligheden for at sammenligne mig med andre. Jeg kunne ikke se, hvorfor at det skulle kunne hjælpe mig
Men når du så møder de her andre mennesker, kan du spejle dig i dem? Kan du se, hvorfor du er blevet sat sammen med dem her? Der gik, føler jeg husker, som i hvert fald godt over en måned. Jeg skulle møde dem en del gange, før det gav mig noget konstruktivt. Jeg kan huske, jeg fortalte til min mor, at jeg, altså de første mange gange, vi var der var mit fokus bare, hende der, hun har tyndere arme end mig. Hvorfor hende der, hun spiser sådan og sådan, det kan jeg godt finde ud af. Og jeg kan da også godt gøre sådan her. Jeg er ikke syg nok til at være her. Det var virkelig der, mit fokus var. Og det sagde jeg også til min psykolog. Det er præcis ligesom jeg har sagt. Jeg kommer bare til at sammenligne mig med de andre. Det ser jeg ikke nogen grund til. Men efter noget tid, der kunne jeg godt mærke, at der var også en følelse af, at der var andre, der kunne bruge mine tanker til noget. At når jeg valgte at dele noget ud, jamen, så kunne jeg se, at der var nogle forældre, hvis øjne dragede sig mod mig og forholdt sig til det, jeg sagde. Mine forældre fik lov at komme på banen. Der blev ligesom skabt et rum, hvor at man både kunne dele, når det var svært, men man kunne også dele de der succeser, som nok er noget af det sværeste for en person, der er ramt af en spiseforstyrrelse, ligesom at erkende, at man godt må være stolt af, når man rykker sig. Fordi det er jo et skridt væk fra sygdommen, som man konstant kæmper imod. Men ligesom at have nogen, der griber en, også bagefter, når man ligesom har udtrykt den her sejr, som for mig var enormt svært at sige højt. Fordi jeg vidste, at når jeg erkendte, at jeg havde gjort noget, der var imod sygdommen, så skulle jeg efterfølgende kæmpe med de tanker, som sygdommen gav mig, når jeg bevægede mig væk fra den, hvis det giver mening. Så det blev vendt til noget rigtig godt. Startede som noget, jeg synes, der var en helt uoverskuelig opgave. Men det endte med at give god mening for både mig og for min familie. Der både var der til, når det var svært, men også når det rykkede på sig. Ja. Så det er jo ekstremt positivt, at du rent faktisk sådan relativt hurtigt begyndte at få et positivt udbytte af det. Lyder det som? Ja, jeg tænker, at det har været godt, at min psykolog har vurderet, at det har været en god vej for mig at gå. Også selvom at jeg tror i starten, ville jeg jo bare gerne have, at det var et rum, jeg kunne holde med hende. Jeg kunne ikke se, hvorfor jeg skulle involvere andre. Jeg var der ikke for at danne nye relationer. Jeg var der ikke for at give andre folk gode idéer. Så det er jo også en frygt for, at man ikke passede ind, at man ikke var syg nok til at være der, eller at jeg kom til at gøre andre mere syge end mig. Men altså, danner man så sådan nogle relationer til de her mennesker, der også er indlagt, og er det positive relationer, man danner sig? Hvad er ens sådan, hvad snakker man om? Jeg tror, for mit vedkommende, var det svært at danne relationer, som det vi kender i dag, når man får en ny veninde eller en ny ven. Jeg var et sted, hvor jeg havde, eller generelt tror jeg, når man er så langt nede i vægt og er så forstyrret af sygdom, at så har du enormt svært ved at holde fokus. Det er enormt svært at koncentrere dig. Jeg kan huske, mine forældre beskrev det som om, at det var ligesom om, det var sådan en spøgelse, der gik rundt. Så det der med at være på og føre en samtale med et andet menneske, var en mere ikke eksisterende ting. Og det tror jeg var gældende for rigtig mange af os, der sad i mestringsgruppen. Og det var der også forståelse for. Så jeg tror ikke, man dannede fællesskaber som det, vi kender det i dag, men man kunne sige nogle ord, som vi kunne genkende til at spejle sig i. Så ikke fordi vi førte de helt store samtaler, og meget af det, vi snakkede om, handlede om mad. Men bare det at kunne sidde over for hinanden og snakke om, hvordan man synes ugen var gået. Så kan der være en, hvis udfordring måske var, at hun eller han skulle spise et stykke chokolade, og så kan vi sidde og snakke om, hvad der er det svære ved det, og om hvorvidt det lykkes eller ej. At det var meget, hvad der kan lyde for andre fuldstændig banale ting. Hvordan kan det være så svært? Men det var noget, vi alle sammen kunne relatere til. Så det var det, vores samtaler drejede sig om, og ikke om, hvem vi er, eller om man synes, personen er sød eller ej, men mere,
hvad det var for nogle tanker, der gik gennem hovedet, og også på forældrene. Ja. Nu beskrev du lige sådan ret overordnet i forhold til nogle af de her symptomer. Du har blandt andet det her med ens kognitive evner, der bliver svækket i forhold til manglende næring, kunne jeg forestille mig. Hvad sådan, kan du prøve at gå mere i dybden på, hvad sker der med kroppen? Jamen, jeg tror for mit vedkommende, så var det jo en følelse af, eller man kan sige, at jeg skulle jo spise enormt lidt, samtidig med at jeg skulle lave enormt meget, var jo sådan sygdommen gerne vil have, at det skulle gå. Så jeg tror, når man kommer langt nok ned i vægt, så begynder kroppen jo på en eller anden form for et slags alarmberedskab, sætter ind med, hvad den kan gøre for at holde dig i gang. Og det er jo i virkeligheden også noget af det, der er enormt farligt ved sygdommen, at den har ligesom både det her fysiske element, som dræner kroppen. Jeg fik rigtig, rigtig meget hår på min krop, simpelthen for at holde mig varm. Men det kan jo også gå ud over dine indre organer, som også er noget af det første, de ligesom kigger på, når man kommer til kontrol. Hvordan har hjertet det, hvad med lungerne, hvad med spiserør. Der er jo mange ting, de tjekker efter. Hår, hud og negle, alt sådan nogle ting. Men der er jo også det psykiske element, når man ikke får nok at spise, jamen det tager også på hjernen og de funktioner, man kan huske det som en følelse af, at jeg følte mig enormt svimmel og sådan sløv, når man ikke havde nok energi. Så det var nok det indgreb, som sygdommen laver. Og jeg tror, at da jeg ligesom så begyndte at få mad i kroppen, så tager man naturligt meget på, fordi kroppen så også sådan genererer, hvad skal man sige, meget væske i kroppen. Så det er meget naturligt, og det var psykologen også meget opmærksom på at fortælle, at det er meget naturligt, at man tager ekstra på i starten. Men det er jo psykisk rigtig hårdt at være i, når det ligesom er at det, man har forsøgt at ikke at gøre. Og kroppen skal ligesom vende sig til at begynde at optage noget mad igen. Og det dræner jo også på din energi, så min koncentrationsevne gik der lang tid, før jeg fik ordentligt på plads igen. Men det hjalp helt sikkert at få noget næring i kroppen lige så stille. Ja. Så det er jo nogle helt vildt alvorlige symptomer og altså utrolig farligt, og det er jo også, altså anoreksi, det er jo den psykiatriske lidelse med altså flest dødsfald som følge af underernæring og også til dels altså selvmord. Var du klar over, at du rent faktisk godt kunne dø af det her? Det blev jeg. Da det gik op for mig, at jeg var syg, så var jeg godt klar over, at der var en risiko for, at mine forældre kunne miste mig. Og jeg tror i virkeligheden også, at den følelse af, at jeg kunne gøre det mod mine forældre, faktisk var det, der gjorde, at jeg var villig til at kæmpe for det her. Så det gav et stort efterslæb psykisk, at jeg kæmpede mod den her spiseforstyrrelse. For mine forældres skyld var det meget i starten. Men jeg havde enormt svært ved, at det satte så stort præg på dem, hvis jeg ikke var her. Men jeg tror, at jeg havde mange lange perioder, da jeg blev indlagt, hvor det var rigtig svært at være i det. Det var svært at se, at jeg nogensinde skulle komme ud af det. Fordi jeg følte, at jeg konstant gjorde noget forkert, samtidig med, at jeg godt vidste, at jeg gjorde noget rigtigt. Der var ligesom en stemme i mit hoved, der fortalte, at du er på vej i en forkert retning, men jeg vidste jo godt, at psykiatrien ville jo gerne have mig rask. Så jeg var enormt bange hele tiden. Bange for, når jeg skulle spise igen på min kostplan. Bange for, hvad jeg skulle have at spise. Bange for, hvilke tanker det satte i gang. Bange for, hvad mine forældre ville tænke, hvis ikke jeg spiste. Bange for, hvad mine tanker ville gøre, hvis jeg spiste. Så en sådan konstant frygt, der er enormt drænende at være i. Og det gør jo selvfølgelig også, at jeg havde en følelse af, at det ville være rart at slippe for.
Det gjorde mig også bange, at jeg fik sådan nogle tanker. Og det gjorde selvfølgelig også, at jeg havde en lang periode, hvor min psykolog fortalte, at mine forældre skulle behandle mig som en 2-årig. Det vil sige, at jeg måtte ikke sove alene, jeg måtte ikke spise alene, jeg måtte ikke gå på toilet alene, jeg måtte ikke være alene overhovedet. Så jeg var altid under opsyn. Hvordan føles det? Det var rigtig angstprovokerende i starten, særligt fordi jeg havde brugt et halvt år på at skjule alt, hvad jeg overhovedet foretog mig. Jeg smuglede mad op på mit værelse, havde sagt til mine forældre, når jeg spiste, gik ned i køkkenet, før de stod op, og havde ligesom gjort alt, hvad jeg overhovedet kunne for at undgå at blive overvåget. Og nu skulle jeg overvåges 24/7, fordi at jeg risikoen for at overtræne eller skjule mad, gøre alt muligt for at sådan at arbejde de tanker, der har presset sig på oven i mit hoved, ville jeg jo gerne kunne gøre, men det kunne jeg ikke. Så et møde med nogle forældre, som stod jo med en datter, der var rigtig ked af det hele tiden. At de ville jo gerne gøre det, der skulle til, men det var også på bekostning af, at de skulle se et menneske, der virkelig led. Hvor de godt kunne se, at jeg var i konstant konflikt. Men det skulle de bare æde, lige så vel som jeg skulle. Ja. Da du er allermest syg, hvad for en stand var du i? Altså, hvordan jeg sådan kropsmæssigt så ud. Ja, altså både det, men havde nogle skavanker og... Jeg synes ikke, at jeg kan huske, at jeg fysisk oplevede, at det var... at det havde en følelse af, at jeg var træt i kroppen. Men man kan sige, at det satte sig jo meget på det indre. Menstruationen forsvandt, begyndte at producere meget hår på kroppen, havde meget sorte rande under øjnene, meget sort blik, blev meget sådan... Jeg havde en kropsholdning, der meget udviste, at man var lidt indelukket. Og jeg begyndte at få, altså mine negle begyndte sådan at blive, ja, altså bare, de så matte ud, jeg så mat ud, mistede meget kulør på min krop, simpelthen fordi den jo kun valgte at hvad skal man sige, vedligeholde det, som er det vigtigste, altså de passer på de indre organer, sørge for at kunne holde kroppen i gang, så alt andet overflødigt blev ligesom nedprioriteret. Så det kan jeg jo takke min krop for den dag i dag. Men det var ligesom sådan, det var det, der skete med kroppen. Og mit fokus var, og på kan jeg også huske den sommer, hvor jeg begynder at tabe mig, at det første sted, jeg sådan lægger mærke til, at jeg går ned i vægt, det er på mine kinder. Jeg har altid haft store æblekinder og blevet kaldt hamster det meste af mit barndomsliv. Jeg har altid været træt af mine kinder. Så da de begyndte at forsvinde, så var det jo en sejr for mig, at jeg kunne få dem til at gå væk. Og jeg kan huske, da jeg fik at vide, at jeg skulle indlægges, og de havde sat en vægt for, hvor meget jeg skulle op og veje. Det var mere end det, jeg havde besluttet mig for om sommeren, at jeg gerne ville veje. Og så vidste jeg jo, at de her æblekinder ville komme tilbage. Og det var netop noget af det, som da jeg var på mit allerlaveste, der var de jo helt væk. Og det var jeg rigtig glad for. Men den dag i dag er mine æblekinder jo blevet mit sundhedstegn, og jeg er rigtig, rigtig glad for dem i dag. Fordi jeg har indset, at det er en stor del af, hvordan jeg ser ud, og de skal være der. Og hvis de er der, så har jeg det godt. Ja. Det er rigtig dejligt at høre. Hvad tror du, der var sådan, eller hvad eller hvem var afgørende for, at du blev rask? Heldigvis tror jeg, at den dag i dag, jeg kan sige, at det var jo inderst inde mig selv, der ligesom tog kampen op på et tidspunkt. Og jeg kan huske en episode, der var nok den, der sådan vendte det for mig. Dengang, at jeg var syg, var jeg jo enormt, som jeg sagde, meget drænet. Havde ikke nogen sådan gejst og glæde i livet overhovedet. Synes bare, det var rigtig svært at være i. Det fokus var på at spise, og når man havde spist, så var fokus på
og acceptere, at man lige havde spist, og skulle acceptere, at man skal spise igen. Det var sådan min hverdag var. Mistede jo alle former for relationer. Kan godt forstå, at det er svært som både pårørende og veninde sætte sig ind i, hvordan man kan have så stort fokus på mad. Men samtidig kunne jeg også mærke, at jeg havde ikke overskud til at være veninde for nogen. Kunne jeg håbe på, at der var en vej ud af det her på et tidspunkt, der gjorde, at jeg kunne komme tilbage i relationerne. Men jeg havde også accepteret, at jeg godt forstod, at folk ikke ville blive hængende. Og at det ikke var sikkert, at jeg nogensinde fik veninder igen. Men jeg kan huske, at jeg er ude og køre med min far, og vi hører et eller andet i radioen, som vi begge to griner helt vildt meget af. Og sådan en oprigtig følelse af, at man griner, fordi det virkelig er sjovt. Og jeg havde svært ved at stoppe med at grine igen. Og da vi var færdige med at grine, så kunne jeg mærke, at jeg fik det rigtig skidt indeni. Jeg fik skyldfølelse over, at jeg overhovedet kunne tillade mig at være glad og smile, fordi hvad havde jeg dog at være glad for, når jeg var på vej til at modarbejde den her spiseforstyrrelse så meget, fordi jeg havde valgt at blive indlagt. Og jeg havde mange dage efterfølgende, hvor jeg havde det rigtig, rigtig skidt. Det var ligesom om, at hvis jeg smilte, jamen så kostede det en times rigtig sådan destruktive tanker. Og jeg tror lige præcis, den episode gjorde, at jeg tænkte, jeg skal have lov at styre, hvornår jeg vil være glad. Der er ikke nogen, der skal bestemme, om jeg må være glad, og hvor lang tid jeg er glad. For jeg havde været fanget i et rum i knap et år, hvor at hver gang, at jeg grinede eller smilte eller oplevede noget, som Maria syntes, der var rart, så skulle jeg straffes for det. Og der tror jeg lige der blev jeg færdig med det. Jeg ville selv være herre over, hvornår jeg skulle være glad, og hvornår jeg skulle være ked af det. Så på den måde ligesom at kunne fortælle sig selv, at det er okay at smile og være glad. Det tror jeg blev sådan det, der fastholdt mig i, at selvom at det er benhårdt arbejde, og det er ekstremt svært at være indlagt og modarbejde sig selv så meget, som man gør, når man har anoreksi, så blev det, der ligesom blev mit fokus, det var, at jeg skal kunne føle, at jeg kan være glad, og jeg skal kunne føle, at der er plads til Maria inde i mig. Så det er ligesom, hvad kan man sige, den her begivenhed i bilen på en eller anden måde, som gjorde, at din sunde jeg, dit rigtige jeg, vandt over sygdommen, tror du? Ja, det tror jeg på mange måder, det var. Der er jo selvfølgelig mange elementer i det. På det tidspunkt var jeg måske også blevet det mere rask oven i hovedet, i kvæg, at jeg havde fået mere mad, havde fået nogle psykologsamtaler, der var selvfølgelig også medvirkende til, at jeg bedre forstår mine reaktionsmønstre og forstår, hvorfor jeg gør, som jeg gør, handler, som jeg gør, når tingene de bliver svære. Men ja, jeg tror, det var sådan den store sådan, det store vendepunkt for mig, fordi det blev så tydeligt for mig, hvad det var for en kontrast, der er oven i hovedet på en, der har anoreksi. Den her sådan følelse af, at man ligesom er delt i to, sådan en spaltning, hvor at jeg havde lyst til at grine, men ikke måtte, fordi der var nogle stemmer oven i hovedet, der mente, at det kunne man ikke tillade sig. For jo mere glad jeg var, jo længere væk bevægede jeg mig også fra sygdommen. Tror du kunne have blevet rask, uden at du modtog hjælp fra psykiatrien? Det er jo svært at sige, om man nogensinde selv var nået til en erkendelse. Jeg kan huske, at min psykolog fortæller mig, at hvis ikke at der var et vendepunkt, så viste mine tal, at hvis jeg havde gået mellem 4 måneder og et halvt år mere, så havde min krop sat ud. Så med det i baghovedet, så tror jeg, at det var rigtig, rigtig godt, jeg fik hjælp. For ellers så havde mine organer ligesom givet op. Så jeg tror,
at hjælpen, som jeg fik i psykiatrien, var rigtig konstruktiv. Jeg havde en psykolog, jeg havde det rigtig godt med, var rigtig tryg ved. Følte, at jeg kunne dele noget med hende. Og jeg tror, at det er rigtig, rigtig vigtigt for en spiseforstyrret generelt, når man er så sårbar, som man er, når man er syg. Så er det bare enormt vigtigt, at man har nogen, man føler, man kan række ud til, som også accepterer, at man måske slet ikke selv forstår, hvad der foregår inde i en. Og det var min psykolog rigtig god til, at lade det være mit rum, hvor jeg kunne dele den måde, jeg opfangede tingene på. Det føles naturligt for mig at dele mange af de ting, som jeg ikke kunne dele med mine forældre. De ting, jeg godt vidste, jeg ikke måtte gøre, som sygdommen sagde, jeg skulle, kunne jeg sætte ord på for hende. Så det har været en vigtig spiller for mig, at der har været et rum, hvor jeg har følt mig tryg. Og nok også grunden til, at jeg synes, det var svært at skulle i den her mestringsgruppe, fordi jeg var simpelthen så glad for hende. Havde det svært ved at skulle gøre mig tryg med nogle andre mennesker. Men jo længere jeg kom i forløbet, så blev det mere naturligt at dele ud. Og jeg fik endt med at have en succesoplevelse, da jeg stoppede, og kan se tilbage på forløbet som noget, der har været ekstremt hårdt, men også en nødvendighed. Og noget, som mine forældre og jeg kom igennem, og kom godt ud af det. Ja. Så nej, det tror jeg ikke, jeg ville have kunne uden hjælp. Nu er du rask den dag i dag, og ser ekstremt sund ud. Tror du bliver ved med at være rask? Jeg plejer at sige, når folk de spørger, om jeg er rask, så siger jeg, at jeg er 99% rask. Og det gør jeg, fordi det er jo en sygdom, der har sat nogle spor og udviklet mig i en retning. Så jeg har jo fundet nogle reaktionsmønstre, nogle måder at agere på, når jeg bliver presset, eller når jeg bliver udsat, hvilket vi jo alle sammen gør, nogle gange bliver udsat for nogle ting, der er svære, så har sygdommen ligesom sat nogle rammer for, hvordan jeg agerer. Og det betyder blandt andet, at det her kontrolgen, jeg har udviklet igennem mit møde med sygdommen, er noget, jeg aldrig kommer til at slippe. Det har jeg valgt at acceptere. Det er ligesom om, at kontrollen var også på det tidspunkt, er det nok også den dag i dag, min bedste ven, men også min værste fjende. Det er den, der kan få hele korthuset til at vælte, men det er også den, der giver mig allermest tryghed. Så når jeg sidder i dag og har en eksamen, jeg står overfor, jamen så er det naturligt for mig at ty til mere kontrol. Til gengæld så har jeg nogle redskaber i dag, jeg er blevet god til at tage brug af. Jeg har lært mig selv, hvordan jeg skal kunne navigere i det, og hvordan jeg kan arbejde med kontrollen. Og jeg ved også, at den dag i dag sker der ikke noget ved at afvige fra det. Det tog mig mange, mange år at lære. Næste år er det 10 år siden, jeg blev udskrevet fra psykiatrien, og jeg er der ikke endnu. Jeg har ikke lært at slippe den, men jeg er kommet rigtig, rigtig langt. Har lært at indse, at man kan sagtens komme igennem dagen i morgen, selvom at man ikke har haft fuld kontrol dagen før. Så det handler også om at tørre at give slip, og det kan jeg det meste af tiden. Så 99% rask. Jeg håber for alt i verden ikke, at det kommer til at forstyrre mig igen, og har en tro og en vilje, der siger, at jeg er sund og rask resten af mit liv. Ja. Kan man give et godt råd til en, der enten befinder sig i opløbet til den her sygdom, eller som står midt i den? Og hvad vil det i så fald så være? Ja, jeg tror, for mig er det helt vildt vigtigt, at man har fokus på det menneske, der er inde i. At man ikke, at man anerkender, at der er en sygdom, og der er en anoreksi,
men at man ser den solstråle, der er inde bagved, at jeg bliver set som Maria, at jeg stadigvæk er et menneske, der har drømme, ambitioner og håb, og at det ligesom, hvis jeg skulle sige det, som jeg jo måske også havde håbet på nogle af de veninder, jeg mistede dengang, at de anerkendte, at der var en Maria, og der ikke, at det var mig, der var syg, men at jeg ikke var sygdommen. Så jeg tror, det med at et godt råd til pårørende vil jo så nok være i virkeligheden og ligesom anerkende det menneske, der er inde bag, og have fokus på, at man også er ung eller gammel, eller hvor gammel man nu er, men ligesom have fokus på der, hvor den person nu er i sit liv. Og til den syge, den som er ramt af anoreksi, vil jeg nok sige, at jeg håber, at man kan finde et holdepunkt, noget i ens hverdag, der kan give en noget ro. For mig var det at gætte kryds og tværs. Jeg havde enormt svært ved at koncentrere mig om at holde samtaler og se film. Både da jeg var virkelig underernæret, men også i det efterfølgende, hvor jeg havde rigtig mange psykologsamtaler og generelt bare var enormt drænet og havde ikke særlig meget overskud. Både fordi der var en angst inde i mig, der var ved at overtage i hverdagen, når man stod over for de her måltider, men også fordi man simpelthen bare var drænet for energi og ikke særlig glad. Så var det ligesom noget, jeg kunne være til stede i. Kryds og tværs hjalp mig, fordi at jeg kunne sidde og holde øje med de her små ord i de her kasser, som jeg kunne udfylde. Og når jeg var færdig med at udfylde det ord, så var der det næste ord, det tredje ord, det fjerde ord, det femte ord. Så jeg havde ligesom hele tiden mulighed for, at der kunne ske noget nyt inde i mit hoved, som gjorde, at jeg kunne få en pause fra alle de tanker, jeg havde. Og den dag i dag gælder jeg kryds tværs hver morgen og aften, og elsker det. Og det er simpelthen mit største frirum, og noget, som holdt mig oppe gennem mit sygdomsforløb, fordi det gav mig en pause. Så det håber jeg, at man kan finde noget, om det så er at strikke, eller ja, det kan også være, at man har lyst til at se en film, og man er vildt grebet af det, men finde noget, der gør, at man kan få en pause fra tankemyldet. Ja. Maria, tusind tak for din kæmpe ærlighed og for dit kæmpe mod for at stille op i dag. Det er jeg super taknemmelig for. Jeg er 100% sikker på, at der er så mange, der kan tage ved lære af det her. Både folk, der lider af spiseforstyrrelser, men også pårørende og andre, som kun kan til sygdom ved navn. Så tusind tak. Her slutter episoden om Marias historie. Hvis I kunne lide dette afsnit af Hudløse Portrætter, så husk at klikke subscribe, så risikerer I ikke at misse næste afsnit, og samtidig er med til at støtte podcasten. Kender du et menneske med en helt særlig historie, så send en mail til hudløs@gmail.com, hvor hudløs er stavet HUDLOES. Mit navn er Troels Stockholm. Tak fordi I lyttede med.